skal nu bestige Pythagoras sætning. Og det gør man ved, at man får en god idé. Det er bevis. Det er en rigtig god idé. Woo! Ja, og vi tager udgangspunkt i den her firkant, hvor at der er inde i midten 4 trekanter, og de er retvinklede, og det kan man se, fordi de har en ret vinkel, altså 90 grader. Og hvis vi tager den her som eksempel, så er grundlinjen B, højden A og hypotenusen C. Og de her 4 trekanter, de er faktisk ens, hvis man kan se det sådan på det. De er bare fordrejet. Og de danner så derfra en firkant inde i midten med sidelængden C. Vi tager så udgangspunkt i den her firkant og vil finde arealet af den. Så vi skriver A, og så tegner firkanten. Vi ved, at for at finde arealet, siger man længde gange bredde. Så den hedder A plus B gange A. Nej. Plus B. Det kan også skrives på den her måde. Altså A plus B i anden, som er kvadratet på en toledes. Og det kan også forklares som det første led i anden plus det andet led i anden plus det dobbelte produkt. Og det dobbelte er 2, og produktet er AB. Det her, det er så arealet af den store firkant herude. Og nu skal vi så til at regne indmaden. Så skal vi regne indmaden ud, og det gør vi ved hjælp af de her 4 retvinkede trekanter. Og så siger vi en halv højde gange med grundlinje, hvor A er højde og B er grundlinje. 4 gange en halv, det giver 2, så det vil sige, at det giver 2AB. Ja, og vi mangler stadigvæk noget af indmaden, altså den her kvadrat herinde, eller firkant. Og for at finde arealet af det, så siger vi areal den der er lige med C gange C er lige med C i anden. Så, hvis man lægger indmaden sammen, altså de 4 retvinklede trekanter og denne firkant, så får vi C i anden plus 2AB. Nu. Og nu skal vi jo kigge på, eller nu skal vi sammenligne de to arealer. Så først så har vi arealet for den store firkant her, som vi har regnet ud herover, og vi har udregningen for arealet af indmaden over på den side. Og nu skal vi så sammenligne. Så nu lægger vi det hele sammen, og for at vi kan gøre det nemt, så kan vi se, hvad der går ud med hinanden, og 2AB går ud med 2AB, så der kommer faktisk til at stå